Den der. Ja. Det er fedt. Okay. Det er et overdrevet svedet nummer. Prøv at skulle høre. Yes. Det er lang tid siden, jeg har hørt John. Ja. Og paradoxet er, de hedder Justice. Og hvad er det, vi skulle have? Det er sgu da ikke noget paradox. Hvad? Oh, nej, men altså, det er sgu da, altså, retfærdighed, mand. Ja, ja, ja. Det er perfekt. Ja. Ja, det er timing. Det er kraftedme med timing. Det er kraftedme med timing. Ja, ja, ja. Er du klar? Ja. Sker det nu? Skru op, skru op, skru op. Ja, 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 for helvede. Yeah. Det er fedt, ikke? Okay. Det er det, der kommer til at ske, når man stjæler din telefon. Ja. Så kommer kameraet. Så kommer vi med armeren. Så kommer kameraet med armeren, ikke? Så kommer vi med den store armer. Så kommer retfærdighed. Ja, jo, jo. I en Tesla. Fuck, man. Han sagde, at du er sindssygt.